opnået noget, som ingen af os dengang overhovedet turde drømme om. Jeg tror, vi dengang havde en ambition om at få 25, måske 30 nye klap-kollegaer hver år, men vi jo i virkeligheden lykkedes med på 10 år at få over 700 klap-job-kollegaer. Det er helt vildt. Og det skyldes ikke mindst vores fantastiske købmand, der har taget et vanvittigt ansvar og fundet ressourcerne til at hjælpe endnu flere mennesker ind på arbejdsmarkedet, endnu flere mennesker ind i et fællesskab, som er vigtigt for os alle sammen. Altså, jeg håber selvfølgelig, at vores fantastiske samarbejde med Rema 1000 fortsætter. Det har været det samarbejde, som har været allervæsentligt for os i Klapjob. Det var det første store samarbejdsaftale, vi fik lavet. Man kan sige, at den aftale faktisk lokomotiven for, at vi i Klapjob er lykkedes, og for, at vi kan vise omverdenen, at selvfølgelig kan mennesker med kognitiv handicap bidrage på det ordinære arbejdsmarked. Det skyldes i høj grad vores samarbejde med Rema 1000, så tak for det. Også der takker. Ej! Nej! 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 N